her uden skriverier, men det kan jeg ikke længere. Kære Emilie, en konfirmation bliver tit beskrevet som en optagelse i de voksnes rækker. Den dag, hvor man går fra at være barn til at blive voksen. Men det at blive voksen, det foregår jo ikke bare på en enkelt dag. Det er mere en rejse, som man skal på. Jeg har kendt dig fra den allerførste dag, du blev født, hvor jeg stod med dig i mine arme. Stolt og fantastisk oplevelse. Det var unikt at få sit første barnebarn. Derefter har jeg fulgt dig på din første del af din rejse på første række. Sådan føler jeg det i hvert fald selv. Jeg har selvfølgelig en masse sjove og pinlige historier fra din barndom, men udover at vi to har haft mange historier indtil nu, så håber jeg også, at jeg kan få lov til at være en del af din indtræden i den voksnes verden. Den vil jeg rigtig gerne hjælpe dig med bedst muligt. Derfor får du her en lille kuffert med nogle ting, du kan tage frem over de næste mange år, når du står og mangler lidt viden eller andet på vejen i din rejse. Da du var mindre, sås vi rigtig tit. Du kom på besøg enten alene eller med Oliver, men også samtidig med en veninde. I klædte jer ud, I legede fine damer med alle mine 1000 mærkelige ting. I plukkede blomster og bær, I tegnede og I malede, og så fnisede I altid. Du har altid været en glad og en smilende pige. Det jeg gerne vil minde dig om i fremtiden er, at jeg synes, at du skal huske, at det at tegne og det at gøre noget positivt og noget godt for en selv, også kan være en sjov ting. Og her har jeg en, en tegnebog, som Emilie har haft hjemme hos mig, hvor hun engang for mange år siden har skrevet sit eget navn på en ret så besynderlig måde, vil jeg sige. Og den synes jeg, at du skal tage med dig. Udover det, i den henseende, der vil jeg forære dig noget, du selv har lavet for mange år siden. Jeg er jo en, der aldrig smider ud. Så her har Emilie lavet en tegning, tror jeg, af sig selv, da hun gik i 2. B. Og den synes jeg, du skal gemme, fordi det er jo dig. Nu ses vi på en anden måde. Vi hygger, vi tager i badeland, vi bager, og du elsker at være en del af det med madlavning, og det er du jo absolut skrapt til. Og så elsker du at være sammen med din bror og med din kusine og din fætter, både i leg, heldigvis stadigvæk, men også som hende, der både passer og passer på. Du er en meget omsorgsfuld pige over for din lillebror. Du kan godt være stolt af dig selv. Du bliver en fantastisk mor en dag. Men du må godt vente de 100 år, fordi jeg synes, der er så meget, du skal nå at prøve inden da. Når man er ung og er ved at blive voksen, så er der mange situationer, man kan komme i, hvor man har lyst til at sige, skidt pyt. Eller hvor man kan gøre ting, man ikke, eller skal gøre ting, man ikke bryder sig om. Eller slet ikke har lyst til. Og det kræver hår på brystet. Nu er du jo så heldig, at du er vokset op i en familie som din. Og jeg taler helt ud fra erfaring, når jeg siger, at både din mor og din far, de har drillet dig i en grad som barn og ung, så det giver hår på brystet.
Her får du lidt hår, som du kan tage frem en gang imellem, når du får brug for at huske på, at du er så sej og så modig, og jeg ved, at du kan klare alle de udfordringer, som livet vil byde dig. Tag den på. Emilie, du er en absolut ener, og det mener jeg af hele mit hjerte. Men én ting håber jeg, du vil blive bedre til, nemlig at kunne nå at tælle til 10. Tag en dyb indånding og sige skidt pyt. Og har du nu glemt, hvordan det er at tælle til 10, så vil jeg gerne have, at du går på dit værelse, stiller, sådan at du ved, at hallo, det kan ikke altid betale sig at flyne helt ud. Nå og tæl til 10. Men først så vil jeg give dig et par gode mormorråd. Jeg håber, du vil være flittig i skolen, sådan at jeg en dag forhåbentlig kan få lov til at være med til at sætte en studenterhue på dit smukke, kloge hoved. For det har du. Men husk én ting. Der er intet her i livet, man kommer sovende til, hverken fremgang eller succes. Og i den forbindelse, der vil jeg så gerne give dig noget at øve sig på, lidt remedier til skolen. Jeg mangler faktisk en galt. Til skolen, sådan at du i hvert fald ikke kan gå ned på udstyr. Når vi nu... Når du nu skal til at gå i byen, og det skal også cirka tage 100 år, så vil der komme mange valg, du skal træffe. Alkohol, stoffer, sex, tatoveringer, mange andre ting. Brug din sunde fornuft. Jeg ved, du har den. Det er de spændende ting, hun lige siger, skal prøve. Dertil, der vil jeg sige, at man bliver jo nødt til at kunne gøre sig klar til overhovedet at kunne gå i byen. Og da Emilie sådan er meget feminin, så er man jo nødt til at have de ting, der skal til. For ellers så ser man jo ikke godt nok ud. Hvor er den? Og her har vi lidt til øjnene. Det kan jeg huske, du brugte, Katrine. Den der, oh yes. Med hårdtop. Det kan jeg starte. Det sagde jeg, det tager lang tid. Altså, nu er der gået 9 minutter. Ikke hvad hele der. Og nu i sang. Billeder, du får i Inges ryg. Ej, den her, den er ret vild. Nå, den er jo lige der. Det er jo ikke sådan, når man bliver gammel og ikke kan huske. Hvor du sej, du mere sej. Vedrørende tatoveringer. Er der kondomer med mor? Ja. Der har jeg talt med dig om for ikke ret mange dage siden i bilen, at hvor jeg sagde, vil du ikke godt tænke dig om? Og derfor så giver jeg dig den her tatovering, sådan at indtil videre prøv at bruge den slags, indtil du er så sikker og ved, at for den forsvinder ikke igen. Det har hun aldrig sagt, hun er. Jo, hun er så lige ved at stå mormor. Så er det jeg over. Det Må der aldrig med gøre, Emilie. Aldrig nogensinde. Det der med at drikke, enten så kan man jo vælge sådan noget fancy noget, men man kunne jo også vælge sådan noget. Det her, det gjorde din mor faktisk i 10 år i træk.
10 år, det har jeg gjort i 20. Nå, så Og i det der er i 20. glasset, det er vand. Hun valgte aldrig nogensinde alkohol. Hun valgte altid vand. Og Emil, du kan også vælge den her. Den er god. Hun tog også revanche, så Ja, altså, efter de 38. Vedrørende uddannelsesvej eller hvad, når den tid kommer. Gør det, der er rigtigt for dig. Lad være med at lytte til andre, og gør kun det, der er rigtigt for lige nøjagtigt dig. Men tænk fremad. Vil det her være noget, jeg kan leve af? Vil det også være noget, jeg vil kunne lide at lave om 20 år? Når du en dag skal have en kæreste, og det er også noget, vi snakker om 100 år, så husk, at hjerte og hjerne skal gerne følges ad. For stormende forelskelse bliver så hurtigt til hverdag igen. Og det er på den lange bane, det er dejligt at have en sød kæreste ved sin side. Den sidste ting, du får i din kuffert i dag, er... Og det er så ikke rigtigt, for der ligger 1000 ting. Du er god, mor. Du må lige fatte dig lidt i korthed. Nej, det er ikke lade sig gøre. Det er for sent. Du kan bare tage den op på stolen. Jeg må godt tage den op på bordet, så. Hvad er det? Endnu Det en er blok. en dagbog og en kuglepen. Den er flot. Og der er en helt bestemt grund til, at du får det. Det er helt med vilje, at du ikke får en blyant med. For det at blive voksen betyder, at man skal gøre sig en masse erfaringer. Nogle gange vil du komme til at gøre noget rigtig dumt. Nogle gange kommer du til at fortryde de ting, du har gjort. Nogle gange er det kæmpe store øjeblikke, du gerne vil huske og gemme for evigt, men ikke altid kun på mobilen. Men alle øjeblikke er lige vigtige i dit liv, og du kan ikke bare viske de dårlige beslutninger og de dårlige valg, du træffer ud. Det er dem, du lærer af og allerede har lært af. Det er dine erfaringer, og lærer du at lytte til dem, skal du nok komme godt og sikkert ind i det, der hedder den voksnes verden. Og det er alt det i dag egentlig handler om. Nu er der sådan gået lidt gid i det hele, fordi rent faktisk så vil jeg gerne være startet med det her. Det her, det er den børnebibel. Jeg ved ikke, hvorfor alting havner ude hos mig. Det var den, hun fik, da hun blev døbt. Din dåbsdag, som du kan se her, Ej, det er det. var i Egå Kirke på Storbededag Det er løgn. den 16. maj i 2003. Så man kan ikke komme mere tættere på de 14 år på den samme dag end lige nøjagtigt Ej, det. hvor fint, mor. Ej, det var fint. Derudover, så har jeg nogle ting, som for mig er vigtige. Hele familien har tit og ofte grinet over, hvor meget du egentlig ligner mig med mange ting. Det er ligesom mormor. Du er ligesom mormor. Jeg har været ude og finde en gammel teenagebog, og jeg har siddet og læst den her over de sidste 14 dage. Og det sjove er, at de råd, der er i den, de er lige så aktuelle i dag, som de var dengang. Guld værd, Emilie Silberg. Fremtid. Et liv i balance med sig selv, som er skrevet af to meget kompetente mennesker, hvoraf den ene er, hvad hedder hende? Oprah Winfrey. Ja. Hende kan vi godt lide. Ja. Hende kan jeg godt lide. Og det de skriver og siger i den bog, vil være noget, du kan tage til dig og kunne bruge resten af dit liv. Der er noget, jeg gerne vil have, du husker i hele din tilværelse, og det er stay
open-minded for always.